Hej og velkommen til den her video. Det er en taste test. Ja, vi skal smage på underligt slik, som jeg aldrig har smagt. Nej. Og noget drikke. Ja, og det er for normal. Og det her, det er vores veninde Julie. Ja. Nå. Men skal vi starte med den her? Ja, skal jeg åbne den? Den er, nej, det skal den. Der hedder Withers Original. Og det ligner sådan noget karamelbar. Ej, det er helt papiragtigt. Lige. Det er papir. Ej. Så lige åbne den. Ja, vi åbner den lige her. Jeg skal nok gøre det. Prøv så. Okay, det ender med den der. Det er nemmere. Knækker. Det ser godt ud. Her. Ej, det ligner sådan nogle små nogen. Det ser ulækkert ud. Det ligner sådan nogle små ting. Det ligner jo Cecilie. Hvad? Det ligner jo Cecilie. Hun er jo sådan rynket. Der mangler bare briller. Okay, er I klar? Skål! Skål! 3, 2, 1. Og vi skal give den tal fra 1 til 10. Og 1, det er det bedste. Vi skal have hele i munden. 1, det er det dårligste. 10, det er det bedste. Vi tager lang tid at tygge det her. Altså, vi fylder alt for meget med mund. Jeg finder lige noget som hjælper. Et til 10. Hvorfor så langt? Det så flyver det igennem. Okay. Jeg synes, det smager et eller andet chokolade. Okay, Jeg kan ikke synes, det er færdigt. Jeg kan ikke synes, det er færdigt nu før. Jeg starter fra 1 til 10. Jeg giver den 6. Ja, 6,5. Man kan altså næsten ikke se Julie. Kan du rykke det lidt? 6,5. Hvad giver du? Jeg giver den 6. Okay. Nu er det den her. Det er sådan noget sour. Hvad er det? Det er en sour. Det er mig. Hvad laver du? Melissa. Ej, det er sådan noget sour. Det er sådan noget jelly bean sour. Der er forskellige smage og farver. Det gør vi ikke. Og vi håber virkelig sure. Mørkegrøn, det er æble. Lysegrøn, det er lime. Og gul, det er lemon. Og rød, det er orange, det er... Orange? Ja, orange, og det er appelsin. Og brun, det er cola. Og den sådan lille Det er grapefrugt. Ja, og den røde, det er... Cranberry. Ja. Og den her med prikker, hudfarve med prikker, det er grapefrugt. Og den blå er raspberry. Blåbær. Jeg vil have blåbær. Også mig. Men skal vi alle sammen smage blåbær? Og den hedder super sour. Ej, det lugter faktisk surt på lige lugt. Jeg tager en blå. Skal vi alle sammen tage en Der er en blå. Ja, der er også den blå. Vi skal alle sammen have... Eller vi bestemmer selv, hvilken farve Der er en blå, vi der tager. er bestemt. Der er også cola og sådan noget. Ja, der er cola også. Vil du have en? Jeg tager bare sådan en her. Så vi må ikke have de samme farver. Skal vi ikke sige det? Ja. Så tager jeg grape. Nej, hvad er det her? Grape, det her det er grapefrugt. Din er orange. Orange. Ja. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Det smager ikke af noget. Eller den smager af det, der står. De er ikke særlig sour. Der er så super sour. Men de smager Det godt. smager bedre end jelly beans. Ja. Og konsistensen er også bedre. Min smager så rigtig godt. Min smager også mega godt. Det gør min også. Nu har jeg taget en blå. Jeg vil prøve en greb. Så tager jeg. Jeg prøver blåbær. Jeg tager bare en cola. Og grapefrugt smager mega godt. Hvor den har den her meget cola smag. Ja. Nå. 1 til 10, hvad giver du det? Jeg skal ikke flere. Jeg skal bare have den sidste. Mig, jeg giver den 8. Jeg giver den 8,5.
Jeg giver den 9. Okay. Ej, jeg giver den faktisk også 9. Okay. Hvad skal vi så? Skal vi smage på drikkevarer? Cola, den er bedst. Ja, den er mega god. Vi smager på drikkevarer nu. Her skal jeg. Og vi jeg har åbner en den klar. nu. Nej, det gør jeg. Nej, hallo. Jeg åbnede også den har sidste. købt den. Jeg har hjulpet dig. Jeg har hjulpet mig at købe mad. Her. Du åbner den der. Typisk sådan noget. Vi har også noget andet noget. Noget mamse. Som Hallo, har I prøvet at smage østrigsk nudler? Det smager fandme godt. Til Det mig. har jeg heller ikke gjort. Nej, det her, det hedder Arizona. Jeg tror, du sagde Det er sådan noget, Det tror jeg også. sådan noget, det. det er sådan noget, Det hedder ristie. Her skal jeg prøve at Vi åbne kalder den aristi. den. Ja, vi kalder den bare Hallo, ristie. ligesom jeg tror, du skal sige, du tænker om, når det er, du kommer om i skole. Du skal ikke give mig i chokolade. Og vi hørte mega meget godt om sådan dem her. du må gerne have det op. Okay. Okay. Pas lige på. Bare ser det der ud. Det skal lidt mere Julius og min. Sådan der. Det er fint. Ej, Nej, ikke begyndt endnu. Lugter det? Det lugter øl, synes jeg, eller sådan noget. Ej, er 3. Skål. Skål. 3. 2, 1. Ej, det smager ikke særlig meget. Jeg synes, det smager 3. Ja. Det smager faktisk godt. Eftersmagende. Det smager faktisk godt. Det smager godt. Det smager rigtig, rigtig godt. Den smager faktisk godt. Det smager også lidt af iced tea. Ja, den smager godt. Ja. Uh. Jeg synes, når man først Okay. lige drikker, så er det Ja. klam. Jeg giver den... fra 1 til 10, så giver jeg 9. Jeg giver den også 9. Hvad giver du den? Jeg giver den også 9. Okay, så skal vi til noget marshmallows cream, som vi har glædet os helt vildt til. Det ser sådan her ud. Altså, jeg kan tror ikke ikke, I se kan det. se det, fordi Sådan der. det ser faktisk lidt lækkert ud. Hvor min der. Så tager vi bare lige noget op. Ikke nu. Ja. Det ser godt ud. Skål. Wow, det er mærkeligt. Wow, det smager godt. Mhm. Så skal man have lidt kiks til, så smager det endnu bedre. Det smager ligesom den, når man putter over det. Så det her det er lidt bedre. Ej, undskyld, hvis jeg sådan har rundt over. Undskyld, hvis vi smasker. Nå, 1 til 10. 10. 10. 10. Det er de bedste. Mhm. Ever. Men nu skal vi også passe på, at vi ikke får ondt i maven. Jeg har spist en kæmpe sandwich. Vi har spist en kæmpe burger. Okay, nu lukker vi den. Fordi at, ja, vi skal jo også slutte videoen. Ja. Okay. Så vi siger mange tak, fordi I så med i dag. Ja. Håber, I vil like, Husk at subscribe og kommentere. Abonner. abonnere. Og abonnere. Nå, men det var det, som vi sagde i sidste video. Vi håber, vi bliver til noget. Hej. Hej.